Overskriften her i formiddag, den hedder Kulturens stemmer og de politiske ører. Og vi lægger ud med nogle af kulturens stemmer. Vi lægger ud med nogle af de, man kan sige, nogle af de nye stemmer, som der er kommet på kulturområdet, som gerne vil være med til at sætte den kulturpolitiske dagsorden. Så derfor velkommen til Henrik Langgaard Lystbæk, som kommer fra Dansk Industri. Velkommen til Michael Folmer Westman, som er fra Dansk Erhverv. Og velkommen til Peter Mark Lundberg, som er fra kulturens egne organisationer, Dansk Kulturliv. Og endelig velkommen til Charlotte Bach Thomassen, som er fra DGI. Og hvis der er nogen, der ikke ved, hvad DGI betyder, så kan vi godt lige oversætte det og sige de danske gymnastik- og idrætsforeninger. Men det ved de fleste nu nok, at det er, fordi I er jo faktisk en gammel spiller, kan man roligt sige, på det her område. Men velkommen til alle de nye i klassen. Tak, tak. Og giv en hånd. Og Henrik, da I i Dansk Industri sidste år i august lancerede det her netværk for kulturledere, som I kalder det, der var det med en ambition, der hed, at Dansk Industri vil understøtte kulturen. Hvad ligger der i det? Jamen, det er jo fuldstændig korrekt. Altså, vores afsæt er, at vi er en erhvervsorganisation. Og den måde, vi ser kulturen på, og sådan som de kulturvirksomheder hos os ser sig selv på, det er erhvervsliv. Og jeg tror, hvis der var noget, som corona ligesom var med til at give os en indsigt i hos os på tværs af erhvervslivet, det er, at kulturen har brug for nogle gode rammevilkår. De har brug for at stå sammen og stå stærkt sammen og videndelen kunne spare med hinanden og samtidig også gå på for der, hvor der er nogle fælles muligheder, som man kan arbejde for politisk, eller nogle fælles barriere. Møder du ikke til nogen, der siger, altså undskyld, Dansk Industri, det er sådan noget med Danfoss og Grundfoss og Vestas og alle de der store industrivirksomheder, så hvad laver I overhovedet her? Det er det også, men kultur ligger også på en måde i vores DNA. Sådan noget som Designmuseet, Industrimuseet og Danmarks Tekniske Museum, Glyptoteket, det er jo alle sammen typer museer, der er født ud af industrien, for eksempel. Og det er jo, som jeg nævnte, det er jo for os se virksomheder, det er erhverv, som vi lavede en analyse sidste år, der viste, at altså, kulturerhverv, de klassiske kulturerhverv, bidrager med en værdiskabelse på 22 milliarder om året til det danske samfund. Så det er helt centralt på linje med andre typer af erhverv, vi arbejder for. Michael Folmer Westman, Dansk Erhverv, også ny klassen, kan man sige. Måske lidt tættere på kulturen, fordi I forvejen havde, altså I har haft mange gennem årene, især private kulturvirksomheder som medlemmer. Hvis du kort skal sige, jeres ambition med at være en ny spiller, en ny stemme her, hvordan lyder den? Jamen jeg måske vil starte med at vende den på hovedet, fordi nu sagde du, at vi ser kulturen som et vigtigt erhvervsliv. Det gør vi sådan set også, men vi oplever jo også, at virksomhederne, kulturinstitutionerne, de ser sig i højere grad selv som virksomheder. Og det er jo sådan set derfor, at de måske kommer til os, fordi de har jo de udfordringer, som vi også ser hos en hel masse andre af landets virksomheder. Erhvervsdrivende, de skal jo forholde sig til medarbejderforhold, arbejdsmiljø, hyringer og fyringer, ferie, barsel osv. Og det er jo noget af det, som vi kan hjælpe dem med. Og så på toppen af det, jamen, så kigger vi jo ind i, hvordan kan vi understøtte dem som kulturvirksomhed. Og det er jo det, som vi grundlæggende set har som ambition. Det er at kigge på medlemmerne bredt set som virksomheder og understøtte deres rammer og vilkår i det. Og der er jo også det, at vi kommer måske meget ud af kulturoplevelsesdelen, hvor man jo går ud og oplever noget uden for hjemmet, men vi dækker jo også kulturlivet meget bredt. Vi har jo også de kreative erhverv hos os, og vi har også medievirksomheden hos os. Vi har også en masse foreninger. Vi har blandt andet også Civilsamfundets Brancheforening, der dækker mange af de store civilsamfundsorganisationer. Så på den måde, så favner vi jo kulturlivet lige så bredt, som man gør ind i Kulturministeriet, og det er jo det, vi gerne vil ind og løfte igen. Det er jo lidt det samme. De rammevilkår, der er på spil for dem som kulturvirksomheder, hvor driften måske betyder mere og mere end i forhold til, hvad den har gjort tidligere, og hvor man måske kigger ind i, jamen, hvad er støttemulighederne fremadrettet. Så det her med at hjælpe dem til selvudvikling, det er det, vi gerne vil. Ja. Peter Mark Lundberg, Dansk Kulturliv, kan man sige, voksede ud af coronaen, voksede ud af et behov for, da alle pludselig opdagede, at det der med kultur, det var der var på et tidspunkt en kulturminister, som syntes, det var ikke så vigtigt at snakke om det
Det er vist nok første gang, det er sket, at vi har haft en kulturminister, der ikke synes, kulturen var så vigtig. Men lad det nu ligge. Og I vokser så ud, vokser ud af det og bliver en stemme, en samlende stemme for en lang, lang række virksomheder, steder i kulturlivet. Hvad er det, du kan i forhold til dine to medspillere her? Jamen, i dansk kulturliv, der tror vi på, at kulturlivet ikke skal skilles. Altså det med, at man taler om, at der på den ene side er noget kommercielt, og på den anden side noget frivilligt, noget almennyttigt, og noget, noget velfærd, det tror vi ikke på. Vi tror på, at vi skal lave en organisering med inspiration fra Dansk Idrætsforbund og DGI, hvor vi samler både bredden og eliten, de små og de store, og står sammen. Og det er det, corona viser for os, det er, at kulturlivet hænger sammen på tværs af hele samfundet. Så vi er jo rigtig glade for, at DI og Dansk Erhverv hjælper med at løfte den del, der handler om det kommercielle og turisme og erhverv, men vi tror altså også, det er vigtigt, at vi tager det hele store brede kulturliv med ind og får det organiseret. Charlotte Bach Thomasen, som jeg sagde, du er en af de gamle stemmer. DGI er en af de gamle stemmer på kulturområdet. Når du så kigger på det, altså, at der kommer nye stemmer op, der kommer nogle nye, også slagkraftige organisationer på banen. Hvad tror du, det kan få af betydning for den måde, vi diskuterer kultur på? Jamen, det betyder jo, at der er flere stemmer og flere stærke stemmer. Ja. Og der er jo slet ingen tvivl om, at det er enormt stærkt, når dansk kulturliv går sammen. Så får man en stærkere stemme. Ja. Har du tænkt, det var da på tide? Ja, det har jeg da tænkt og sagt til Peter flere gange, det er der på tide. Og jeg rigtig gerne vil bidrage til at inspirere i forhold til, hvordan vi har gjort i idrættens verden i mange år. Hvor vi jo netop rummer en række forskellige lag og niveauer. Men det betyder jo ikke, at der ikke også er plads til interesseorganisering på det mere kommercielle basis. Og det er vi jo helt vant til i idrættens verden, at der er stærke kommercielle interesser i sport og idræt og den del af kulturen. Men det ændrer jo ikke på, at det frivillige foreningsliv også må stå sammen. Mm. Og det magter vi heldigvis rigtig godt. Og netop det med de kommercielle potentialer, Michael Folmer Westman, da vi talte sammen forleden, der sagde du, det var faktisk noget, I havde meget blik for at sige. Der er en masse uudnyttede kommercielle potentialer i kulturlivet. Hvad er det? Jamen, hvad hedder det? Jeg synes, igen, hvis man kigger på kulturen bredt set, så har kulturen en stærk værdi i sig selv. Vi snakker om, hvor meget den bidrager med til samfundsøkonomien. Vi ved fra de kreative erhverv, der er eksportpotentialer, som er uforløst, og som buller afsted, for eksempel inden for spilindustrien i øjeblikket osv. Men kulturen betyder også rigtig meget for en hel masse andre erhverv. Turismeerhvervet for eksempel. Det her med, at der, det er jo en helt central del i den brede værdikæde, der er inden for turismen, som jo dækker overnatninger, hoteller, restauranter, og transport og så videre, og de skal spille meget bedre sammen, og vi har faktisk et meget stækket vidensgrundlag i forhold til det. Nu har vi har arbejdet hårdt for, at vi får et kulturens analyseinstitut til at afdække den første del, men jeg synes også, man skal kigge ind i at få afdækket blandt andet omkring kultur-turisme-potentialet. Vi går alle sammen og siger, at det er der, men vi har faktisk meget få tal til at understøtte den del. Der er en del i den nationale turismestrategi, der fokuserer på det, men det er næsten et år siden, den kom ud, og der er ikke sat noget i gang endnu i forhold til en ekspertgruppe. For det belyst. Og så som en tredje ting, og det er måske der også det, som Peter taler ind i, det er med at sige, jamen, kulturen har også en stor værdi i forhold til samfundet, og det er jo det, vi tit taler om. Der er mange bundlinjer i kulturlivet. Der er dannelsesaspektet, der er og læringsaspektet, der er demokrati og frihed. Og med de store samfundsudfordringer, vi står overfor i øjeblikket, der er en mulighed for kulturen at tale sig selv ind, fordi jeg tror faktisk, at det bliver en kæmpestor udfordring for kulturlivet at være i spil mod de store kriser, som tegner samfundsudviklingen i øjeblikket. Vi skal bruge flere penge på velfærd og ældre, måske 13,5 milliard, viser beregninger frem mod 2030. Vi skal oppe forsvarsudgifterne til 2-3%, og hvor står kulturlivet i den ligning? Jeg tror, man er nødt til at genopfinde sig selv i den viden, man giver ind i de nye samfundsudfordringer. Henrik Langgaard-Løsbæk, kan man ligefrem sige det sådan, at der er, nu brugte Michael Folmer udtrykket bundlinjer, kan man sige, der er nogle bundlinjer i kulturlivet, i kulturen, som er nødvendige for, at for eksempel industrien, for erhvervslivet faktisk kan fungere? Det synes jeg sagtens, man kan sige, og jeg synes også, der er et blik for det bredt ude i erhvervslivet. Altså når vi ser ude lokalt hos vores virksomheder, og enten det er industri eller hvad det er rundt om landet, så er der jo stærk opbakning til kulturen, også lokalt, fordi der er en forståelse for, at det er det, der skal lave nogle attraktive lokale samfund, så de også kan være nogle attraktive arbejdspladser og tiltrække borgere og medarbejdere. Så på den måde spiller det jo en
en kæmpe rolle, ud også for bredt for erhvervslivet. Vi ser jo erhvervslivet, der støtter kulturen gennem fonde og så videre. Så jeg tror, det er, og det tror jeg, vi kommer til at se mere af. Altså mere støtte til kulturen fra erhvervslivet via fonde for eksempel? Ja, vi kan jo se fondene vokse over disse år. Ja, det er faktisk det mest fondsfinansierede land i hele verden efterhånden her i Danmark. Peter Mark Lundberg, det med, at altså man kan høre, hvis man skal oversætte, hvad Henrik Langgaard Løsbæk siger, og hvad Michael Folmer Westman siger og sådan noget, så er der også nogle, bundlinjer, hvor der står nogle tal på. Der er nogle bundlinjer, der handler om økonomi, og det er vel ikke så mærkeligt, hvis man er en privat virksomhed. Men jeg ved også, at du har en lille bekymring for, om kulturen bliver til for meget forretning. Hvorfor det? Nej, jeg har egentlig ikke en bekymring for. Nå, okay, så har jeg oversat dig forkert. At dele af kulturlivet kan være en god forretning. Ja. Jeg har en bekymring for, at hele kulturlivet bliver det. Jeg diskuterede lige før med min gamle bibliotekar i Svindinge, som simpelthen er ansat i Danmarks Biblioteksforening. Da jeg var en lille dreng, der sagde jeg, at grunden til, at den bekymring eksisterer, det er, at på markedslogikker, så er der ikke et bibliotek i Svindinge. Min far, han var boghandler i Svindinge. Der er heller ikke en boghandler i Svindinge i dag, for det kan ikke bære. Men der kan godt være et bibliotek, så jeg tror, det er bare vigtigt, at vi både har det blik for, at der er noget, der kan leve kommercielt, og det støtter vi lige så meget op om. Vi har organiseret 1100 kulturinstitutioner og virksomheder i dansk kulturliv, men vi har også brug for at blik for, at der er noget, der hedder velfærd, og der er noget, der hedder kulturliv, som ikke er der, hvis ikke vi som samfund støtter det og bakker op om det. Og det er vigtigt. Og for så vil jeg bare sige til dig, Charlotte, fordi Charlotte er en af dem, der under corona sagde til os, for pokker, organiserer jeg nu. Vi havde sådan en sektorsamarbejde med Joy Mogensen. Idrætslivet mødte op. Tre organisationer kunne tale på vegne af hele idrætslivet. Så kom kulturlivet lige bagefter. Vi mødte op 46 organisationer. Og det første, en, der sagde, det er, vi mangler revyerne og det der fuldstændig kaotiske organisering, vi har på kulturområdet. Det bliver vi nødt til at gøre op med. Og det bliver vi simpelthen nødt til at lære af idrætten at tale med samme stemme. Og det er det, så, som du helt sådan sagt, det skal I få gjort. Og det kan vi kun, hvis vi samler både professionelle og det frivillige kulturliv under. Og det er jo også der, der opstår en balance netop mellem det stærkt kommercielle og så de mange andre bundlinjer. Jeg har jo godt bemærket farverne og de flotte mål på keyhangers i dag. Og det tror jeg faktisk er en kæmpe opmærksomhed her. Det er jo både det, vi har både gode eksempler fra idrættens verden, hvor at vi kan se, at fitnessområdet lever fint med hinanden side om side, kommercielle idræts- eller fitnessfaciliteter og virksomheder side om side med foreningsfitness. Vi ser det på en ny tendens omkring paddle, som flere af jer sikkert har været ude at spille i forskellige sammenhænge, hvor vi jo også kan se, at der er store kapitalinteresser lige nu i hurtige penge også på at etablere paddleanlæg. På et eller andet tidspunkt, så afmattes det marked, og så skal der stå nogle foreninger klar til at fortsætte aktiviteten. Mm. Så det er meget vigtigt at få den balance, for vi har også eksempler fra idrættens verden, hvor det bliver den kommercielle sport, som bliver det toneangivende. Og I kan alle sammen de gode eksempler, det største og det mest forfærdelige er VM i Katar, hvor det jo ikke handler om nogen andre bundlinjer end rent kommercielle interesser. Magt vil nogen også kunne våge påstå. Så det er jo sindssygt vigtigt at få de der balancer på plads. Og det kan vi jo, når vi favner bredt, og når vi forstår hinanden i stærke organisationer, der taler med fælles stemme. Og det kan jeg da godt forstå, der nogle gange kan være en bekymring for, hvis det alene skal handle om skattekroner og fremdrift og mere marked. Mm. Hvor er så netop dannelsesperspektivet? Hvor er det medmenneskeligt? Hvor er det, den motivation for frivillige skal komme? Og dem har vi brug for i det kommende velfærdssamfund. Mm. Lad os håbe, at verdens kultur og idrætsliv lærer af Katar. Det, nogle gange kan det jo være sådan, at noget kan være skidt, og så kan det ende med at blive godt for noget alligevel, ikke? Som et lærestykke. Lad os fjerne den der så måske lidt falske modsætning mellem at tænke 100% kommercielt og 100% ikke kommercielt og sige, det kan sagtens lade sig gøre og have en brug om det, og som vi jo også har talt om inden her i dag. Det handler meget om at skabe en dialog i kulturlivet, ikke? Nu har vi jo en stadig relativt ny regering. Lidt senere kommer kulturminister Jakob Engel-Schmidt her på scenen for at sige noget om hans egne og regeringens kulturpolitiske visioner. Men man kan jo læse en del af det i regeringsgrundlaget, det der hedder Ansvar for Danmark. Og noget af det, man i hvert fald kan bemærke i det regeringsgrundlag, det er, at kultur overhovedet er nævnt. Det står faktisk 35 gange. I det såkaldte forståelsespapir, som den forrige røde regering havde, der var kultur ikke nævnt
en eneste gang. Hvad er betydningen af, at kultur rykker op på, altså man kan sige så højt op på den politiske dagsorden, at det pludselig bliver noget, der faktisk får en plads i et regeringsgrundlag? Henrik, vil du lægge for? Jeg synes, det har jo en kæmpe betydning, og jeg kan ikke huske, hvornår der sidst har, at det har fyldt så meget i et regeringsgrundlag, så jeg tror, det er jo virkelig også bare ros til regeringen for at virkelig at prioritere det her område, og blandt andet sætte sig for at lave en samlet kulturpolitik. Det har en kæmpe betydning for erhvervet, og jeg tror også, det er en anerkendelse af, at selvom det måske ikke er det, der under valgkampen rykker de store stemmer, det kan vi jo se på undersøgelser, så er det en oprigtig ønske om og forståelse for betydningen af kulturen bredt for vores samfund. Mm. Men kommer det også til at gøre en forskel, tror du, at det ligesom rykker højere op på den politiske dagsorden for hvad der så faktisk bliver taget af beslutninger? Fordi et er, hvad man kan skrive et stykke papir, noget andet er, hvad der så bliver besluttet. Ja, jeg tror, at mit indtryk er, at vi har en regering, som også sætter handling bag ordene, så at når det står skrevet på den måde i regeringsgrundlaget, så tror jeg også godt, at vi kan regne med, jamen så bliver det så noget. Hvis vi tager museumsreformen, som også indgår i det, så er der jo i gang sat et målrettet arbejde med det nu. Mm. Faktisk lige præcis i dag nedsat et udvalg til at tage fat på det. Lige præcis. Ja. Jamen, jeg ser faktisk meget som et oplæg til kulturlivet og kulturen generelt til at komme på banen, altså fordi jeg tror, selvom man får en stærk minister, som også sidder med i Ø&K-udvalget, og der er fokus på det, så er det også vigtigt, at kulturlivet går ind og står sammen omkring en ny minister, og måske man har måske talt for meget sammen internt i de sidste mange år på den måde, at man finder fælles fodslag om det, der er vigtigt, og får vist, hvordan kulturen giver værdi. Jeg synes, der er både nogle praktiske ting nævnt omkring, museumsreform, administrative byrder, der skal lettes og sådan noget. Det er måske meget håndgribeligt på en eller anden måde, men der er jo også visionært arbejde omkring at lave et råd, hvor man jo bringer kulturen i spil i forhold til at løse, som jeg også nævnte tidligere, de her samfundsudfordringer, hvor man måske kan grine lidt på, at, jamen hvad betyder det? Men altså, vi har en krig i Ukraine, som jo i den grad sætter frihed og demokrati under pres. Vi har grøn omstilling, hvor vi med design og hvor vi med nye vaner måske kan understøtte det, vi gerne vil i forhold til klimatilpasning, i forhold til biodiversitet. Mm. Vi er alle sammen i gang med en kæmpe stor digital revolution fra det praktiske til kunstig intelligens, der spiller kulturen også en stor rolle i forhold til og i den måde, vi taler om tingene på, og i den måde, vi oplever tingene på. Mm. Peter, ja, betydningen af, at kulturen rykker op, vi har fået en sindssygt ambitiøs kulturminister, og også fået en ambitiøs kulturregering. Kan du mærke det ligefrem? Ja, det kan jeg. Altså, vi har haft flere samtaler de sidste 5 måneder, end de sidste 5 år, tror jeg. Der har Michael ret i noget, fordi det er jo vores opgave at få det til at blive til noget. Det er jo ikke kulturministeren, der kommer til at ændre noget. Det er jo kulturlivet selv, der skal gøre en forskel. Og vi ser nogle store muligheder i, at vi får nedbrudt de her siloer, vi har mellem biblioteker, museer, teater, spillesteder, kulturhus, festivaler osv., og også lave nogle tværgående initiativer, for eksempel med børn og unges deltagelse i kulturlivet. Idrætten har været sindssygt gode til at sætte målsætninger ud i kommunerne, det ved mange af jer, om at man skal bevæge sig for livet. Men det er jo også vigtigt, at børn bliver bevæget for livet, og de ikke bare lærer at løbe hurtigt hen over målstregen, men måske også får nogle rum, hvor man fordyber sig og bruger det, som kulturlivet kan. Men det kræver jo, at vi bliver gode til kulturlivet at samarbejde. Og det kræver også, vores kulturordfører og vores nye kulturminister tør at støtte det, der går på tværs, og ikke kun blive ved med at støtte siloerne. Mm. Men du siger også, at der er også et kulturliv, der selv skal samle den bold op, der nu er blevet spillet. Den spiller vi så elegant videre til der, hvor boldene ligger. Ja, fordi jeg synes jo, vi er på banen, men ofte nede på vores egen banehalvdel. Og det her, det er jo en kæmpe invitation. Det her regeringsgrundlag er en kæmpe invitation til at gå ind på de andres banehalvdel. Mm. Fordi kultur er også sundhedspolitik. Kultur er uddannelsespolitik. Kultur er børnepolitik. Kultur er socialpolitik. Og der har vi jo brug for at have stærke ambassadører og en minister, der kan lukke dørene op til sine kollegaer. Fordi vi er simpelthen så, vi er så stærke i Danmark på kultur, på alle de her forskellige niveauer, vi taler om her, om det er det kommercielle eller det er det dannelsesmæssige. Så hvorfor ikke bruge det og lukke dørene op? Nu bliver vi bedre til at arbejde på tværs af kultur og institutioner. Men nu skal vi også ind på den bane, der handler om, hvad vi kan gøre på andre politikområder. Altså hånden på hjertet, det er jo der, økonomien ligger til at udvikle kultur. Mm. Det ligger på de andre politikområder. Det skal vi simpelthen tage super alvorligt, og så bare med at komme i gang.
Så er der bibliotekerne, som jo er i høj grad omdrejningspunktet for alt, hvad der foregår her i dag. Og bibliotekerne bliver jo tit beskrevet som, i hvert fald nogle steder, som det er simpelthen kulturlivet her, fordi der måske ikke er så meget andet. Men når man sidder på Rådhuspladsen i Dansk Industris fine glasbygning der, hvad tænker man så om biblioteker der? Hvad tænker du? Jeg tænker, vi har en ambition om, at der er endnu flere, der skal ud og bruge kulturen. Vi kan se på tværs af undersøgelser, at det er cirka en tredjedel af danskerne, der ikke kommer ud og bruger kulturinstitutionerne. Og det ligger sådan rimelig fast over mange år. Ja. Men hvis vi skal løfte det, så er der jo brug for at en bred indsats. Og der synes jeg, der spiller bibliotekerne bare en kæmpe rolle som de lokale kanaler for kulturen. Og kommer man ud og får fat i borgerne der, jamen så kan man håbe, så kommer de også ud og får et kulturforbrug i andre dele af sektoren. Mm. Så du ser bibliotekerne, hvad skal man sige, som en form for indgang til resten af kulturlivet? Ja, præcis. Ja, ja. Michael, hvordan ser det ud henne på den gamle børsbygning hos Dansk Erhverv? Jamen, cirka midt på, der ligger Danske Forlag, som er medlem af Dansk Erhverv, og dem har vi jo tæt samarbejde med. Og så gerne vil sælge nogle bøger til biblioteket. Ja, men de er jo også, hvad kan man sige, de er jo også i tæt samarbejde med bibliotekerne omkring at udvikle, begejstringen for læsningen og styrke læsningen, som jo er udfordret i de her år på grund af det, man kan kalde, og det tror jeg bredt set kulturlivet oplever det her med, nye opmærksomhedsmuligheder, især i det digitale univers. Så det der med, at man igen går ind og arbejder med at både styrke tilgængelighed, men også styrke samværet omkring læsning, både på biblioteksniveau, men også derhjemme og i samarbejde med skolerne, så man får en rød tråd igennem den læseudvikling, som man har, og som man også i virkeligheden, som man i sidste ende måske begynder at inddrage de digitale universer endnu mere til at få skabt en større forståelse af, hvordan indgår vores læsning, så vi kan fastholde læsningen som et super vigtigt ståsted for hele vores dannelsesmæssige muligheder og bruger det aktivt. Så det ser vi ikke nogen modsætning imod. Vi ser i virkeligheden, at det er igen måske også et vigtigt springbræt til at uddanne os selv og til at tage del i det brede kulturliv. Mm. Og Peter Maj Lundberg, du var lige før inde på eksemplet med biblioteket i Svinninge. hvad skal man sige, som det lokale kulturtilbud der. Jeg ved ikke, om der er andre, det kan godt være, der er det. Nej, men det er der ikke. Det er det. Så der ligger jo også så i det, du siger, at der har biblioteket en helt enorm betydning. Ja. Altså, jeg har jo selv været så heldig og privilegeret at være bibliotekschef i Høje Taastrup Kommune, og der er ingen tvivl om, at da vi fik lagt strategier for udbredelsen af læsning og borgernes møde med biblioteket, så gjorde det jo også, at flere benyttede biblioteket. Og det, at vi fik vendt en negativ udvikling, gjorde, at politikerne begyndte at investere i bibliotekerne og i kulturhusene. Og der ligger et kæmpe potentiale i, igen, blandt andet kigge over på idrætten, få sat tal og undersøge sig af, hvad betyder det for eksempel, at der ligger et bibliotek tæt på, der hvor du bor. I idrætten har været gode til at sige, at hvis der er mere end 1 km til en idrætshal, så falder børns deltagelse i idræt. Så må det da også være, hvis der er mere end 1 km til et bibliotek, så falder børns adgang til at låne bøger. Altså, det er sådan, der må være nogle logikker, som vi har været for dårlige til at udnytte. Og jeg mener, at biblioteket som den største kulturinstitution her til lands, kommer til at skulle tage et bredt ansvar for, at det ikke kun er bibliotekeren, der bliver løftet, men hele kulturlivet, og får skabt de der samarbejder lokalt. Nogle kæmpe muligheder i at invitere ind og komme ud med bibliotekets mange tilbud, som jo ikke kun er læsning, men også som, nu siger jeg noget, jeg ved ikke om det er kontroversielt, men som gerne kulturhuset, der samler befolkningen lokalt. Ja, Charlotte? Jamen altså, jeg ville da ønske, at vi kunne lave en aftale, eller nogen kunne lave en aftale for os om, at der skal ligge et bibliotek, eller være udlån i alle idrætsfaciliteter. Vi har glimrende eksempler på, når der bliver bygget nyt nu, at idrætshaller, idrætsfaciliteter og biblioteker bliver bygget sammen med sundhedshuse og andre vigtige velfærdspunkter i børn og unge, men jo familiers liv. Og det vil jeg da klart opfordre til, at man gør. Jeg gik i bogbussen, da jeg var barn. Nu kan jeg jo se, at de børn, der vokser op samme sted, de går på biblioteket, lige efter de har været i svømmehallen, og bagefter skal de ind og dyrke gymnastik, fordi det ligger sammen. Og det er jo fuldstændig fantastisk. Der er kæmpestore muligheder i det.
Så rammerne er væsentlige, tror jeg. Mm. Særligt også i forhold til adgang for børn og unge. Og så er der altså glimrende eksempler på meget konkrete indsatser, hvor krop og hoved hænger sammen. Jeg er jo fortaler for, at vi bruger kroppen rigtig meget, men der er jo et hoved oven på kroppen. Mm. Og der er jo gode indsatser, hvor man lytter en bog, mens man går tur. Der er sågar indsatser, hvor man svømmer, mens man lytter en bog, og så går man, hen og drikker kaffen og diskuterer efterfølgende. Og det kan et bibliotek skubbe på? Det kan bibliotekerne skubbe meget mere på. Hvis det er der, og hvis det er til at få fat i. Og hvis det ligger sammen med der, hvor vi i øvrigt kommer. Mm. Så jeg tror, at vi kan virkelig befrugte hinanden. Ja. I går har vi jo talt her på mødet, har vi jo talt rigtig meget om det med at række ud. Vi har talt rigtig meget om helt konkret om de verdensmålsprojekter, som mange biblioteker har kørende i øjeblikket. I går var der klimahandledag. Masser af aktiviteter på biblioteker rundt omkring i landet, og ud over det, altså løbende aktiviteter, repair-caféer, aktiviteter, der handler om omstilling til mere grønne løsninger, og så videre, så videre. Og i går kunne det godt lyde som om, at der er et væld af uudnyttede potentialer omkring, på og i bibliotekerne. Når I ser på det, som en erhvervsorganisation, hvad ser du så, der godt også kunne være omkring biblioteker? Jamen, hvis vi snakker bæredygtighed. Når vi snakker i det hele taget? Jamen, altså jeg tror jo, altså kulturinstitutioner, biblioteker på linje med andre kulturinstitutioner, har jo også en legitimitet i samfundet, der er forankret selvstændigt i arbejdet som kulturinstitution, men der er også bredere i forhold til bæredygtighedsdagsordenen. Og der synes jeg, en ting, når man måske tit overser hele den diskussion, det er hele den sociale bæredygtighed, hvor kulturen og bibliotekerne også jo spiller en kæmpe rolle for at løfte nogen, der måske står på kanten af samfundet, at bringe nogen tættere ind på fællesskabet. Og der synes jeg, at kulturen og bibliotekerne spiller en kæmpe rolle. Mm. Michael, vil du fortsætte? Ja, nu var der jo et oplæg her til, eller i hvert fald en artikel, som handlede om, at bibliotekerne var hverdagskultur, og det er jo sådan set meget enig i, men jeg tror også, det handler om, at man måske kommer ud over det lidt institutionelle her, og ligesom siger, jamen, og det oplever jeg også selv som forældre, det her med at få engageret hele familien i altså bibliotekernes rolle omkring læsning som noget, der er socialt og som noget, der er engagerende. Altså der tror jeg, der ligger et stort potentiale, fordi jeg oplever selv at have en travl hverdag, og det der med ikke bare at pålægge de unge mennesker, at nu skal de selv lige læse 20 minutter om dagen, men at det er faktisk noget, vi skal gøre i fællesskab. Det er også forældrenes ansvar. Og det er faktisk, og det oplever jeg jo selv, at altså, jeg føler, at jeg kommer til kort i forhold til læsekompetencer. Altså forstået på den måde, at jeg finder det også som en kedelig pligt, men nogle gange, når jeg sætter mig ned og gør det, så får jeg jo en stor glæde ved det. Og det her med, at der kan en forståelse for, der rækker ud over sådan traditionelle forestillinger omkring, som jeg selv er kommet ind med at sige, altså min gamle barndomslærer om, hvordan man lærer at læse osv., den er i hvert fald blevet rykket ved, efter jeg blev gift med en audiologoped. Og det her med læsestrategier, læseforståelse osv., der tror jeg altså, bibliotekerne har et stort potentiale i at få løftet den ting, hvis man dykker ind i det, der ligesom, altså, sådan, tager afsæt i det sociale i familien. Mm. Men måske, Peter, handler det også om at være mere offensiv, altså fordi vi taler også om flere og flere dårlige læsere, flere og flere, der slet ikke læser, flere og flere, der slet ikke forholder sig til, at der står nogle bogstaver på et stykke papir, de kan faktisk godt danne noget fornuft til sammen. Ja, det er godt nok trist, ikke også? Altså, ja. Jeg vil vente den om at sige, jeg tror, vi står over for nogle samfundsproblemer, der er så store, at ingen kultursiloer kan løse det her sammen. Mm. Jeg mener, det bibliotek kan, som er helt unikt, det er, at man tør at gå ind i de her samfundsdagsordner, man tør at gå ind og bruge kulturlivet til at gøre samfundet bedre, hvor for eksempel, jeg repræsenterer også teaterbranchen, hvor man har et paradigme om kunst for kunstens egen skyld, og det skal ikke spændes for en vogn og sådan noget. Og det, der kunne jeg faktisk godt tænke mig, at biblioteker og teater osv. var gode til at udnytte hinandens styrker, så vi bidrager til det samfund, vi alle sammen er i. Men Og der er kæmpe potentiale i at tage den metode, man har på biblioteket, og måske krydsbefrugte med nogle af de andre kulturinstitutioner og kunstarter, man har, som kan noget andet. Men for at det kan lade sig gøre, så er det vigtigt, at vores kulturordfører, for nu står nogle af dem derude, lige husker, at de skal jo støtte. De skal støtte det, der går på tværs. Mm-hmm. I øjeblikket har vi en stor en anmodning i dansk kulturliv om at skabe fælles samarbejde om
at sikre børn og unges adgang til kunst- og kulturlivet, om at gøre noget ved trivselskrisen, udnytte kulturlivet til at skabe bedre trivsel og lave en grøn omstilling. Og så er det jo vigtigt, at man som kulturordfører og kulturminister tør også at støtte det der, der rækker ud over, undskyld, for Grebben Jylland eller Rungsted Lund, Karen Bixen-museet, at man går væk fra at kunne støtte, altså tænker kulturpolitik som sådan noget, hvor man støtter en institution mod en anden, og så i stedet for tør der skal jo store, brede initiativer, hvor kulturlivet forpligter sig til at samarbejde. Ja. Den mulighed skal man gribe. Der skal jo være nogle fregatter til at smide ud som en lunds i den finansårsforhandling, ellers så falder der aldrig nogensinde på plads. Jeg vil bare sige, som verden er nu, lige nu, så er det ikke nok, at vi har fregatter, der skal vi bruge hele herre. Ja. Vi har brug for en kulturlivs herre. Ja. For at klare de udfordringer, vi står. Ja. Og den får du så lov til lige at sende i mål, Charlotte. Ja, fordi så kan jeg jo trække det helt ned på ultralokalt, hyperlokalt niveau, når nu vi har bevæget os på fregatkris og kriseniveauet. Altså, der er kæmpe potentialer i mere samarbejde. Og jeg mener virkelig, jeg vil gerne have udlån i alle idrætsfaciliteter, men jeg vil også rigtig gerne have biblioteksmotorik i bibliotekets lokaler. Jeg vil gerne have stolegymnastik i bibliotekets lokaler. Jeg vil gerne have biblioteksyoga. Og det er bare for at give nogle super konkrete eksempler på, at jeg tror simpelthen potentialet i forhold til dit spørgsmål, indledningsvis, potentialet ligger i samarbejde. Vi har brug for fysiske rammer. Bibliotekerne er jo langt foran på digitalisering i forhold til resten af kulturlivet, vil jeg sige. Men nu skal vi også fokusere på, hvad kan de fysiske rammer? Det har vores børn og unge i den grad brug for. Der sætter vi punktum. Charlotte Bach Thomasen, Peter Mark Lundberg, Michael Folmer Westman og Henrik Langgaard Løsbæk. Tak skal I have for jeres indspil til diskussionen her. Ja. Tak for det. Ja.